billeder kan jo nemt manipuleres, uden at du behøver Photoshop. Men er det ikke snyd? Nej. I Norge har de vedtaget en lov, som betyder, at på reklamer og på reklameopslag fra f.eks. influencer, så skal man markere, hvis billedet er retoucheret. Sådan lov har vi ikke i Danmark, men bør vi have det? Det synes Talia ikke, at vi bør, fordi at hun siger, at hun kan sagtens manipulere med billeder, er det flot, uden overhovedet at åbne en redigeringsapp. Dine ben ser super lange ud lige pludselig. Jeg har aldrig fået at vide, at jeg har haft lange ben. Det er problematisk at have sådan en lov, fordi at det giver mange forbrugere en idé om, at alt hvad der ikke går ind over den her, det her billede er retouchet. Det er virkeligheden. Og der har jeg bare den holdning, at alt på sociale medier er ikke virkeligheden. Alt, hvad du ser på sociale medier, det er falsk. Og der er både sådan den direkte retouchering, men der er jo også den form for retouchering, som jeg ikke tror er indbefattet af den norske lov, men som handler om, at den måde, man har kameravinklet på, har betydning. Det sted, hvor man vælger at tage et billede, har betydning. Når du stiller dig i en bestemt vinkel eller kameraet, fokusere på en særlig måde, så er vi jo i gang med på en måde at redigere eller retouchere. Spændt på, hvad du kan style mig i. Ja, man kunne for eksempel tage sådan en top som den her. Den sidder stramt, men alligevel så kan man dække det til med en skjorte udover, hvis det nu er et eller andet, man gerne vil gemme. Måske en dælle i siden eller et eller andet. For mig handler det rigtig meget om det der med, hvilken vinkel billedet er taget i. Aldrig tage det op fra, men jeg skal altid tage det lige på eller ned fra. Hvilket noget makeup man har på, hvilket noget tøj man har på, om det fremhæver ens gode eller dårlige sider. Hvis jeg har noget langt, der går ned over fødderne, i stedet for at det stopper i anklerne, så ser mine ben bare mega lange ud. Jeg plejer altid at tage den her. Så ser det lige pludselig ud, som om jeg har en meget større hofte, fordi jeg poserer. På den måde så kan man faktisk manipulere med sin krop og manipulere med ens billede, uden at man behøver at sidde bagefter og redigere det ind i en eller anden app. Der er ingen, der skal se mig bagfra. Nej, men det dækker skjorten jo, så der er jo ikke nogen, der ser det. Det er jo altså virkelig et Instagram-hack. Ja. De er enorme. Ja, de er kæmpe store. I virkeligheden. Ja. Vi retoucherer, fordi at vi gerne vil fremstille os selv på en socialt accepteret måde. Alt det gør vi jo for at give omverdenen nogle signaler om, hvem er jeg, og hvordan vil jeg gerne forstås. Så hvis man ikke skal have den her mærkningsordning, hvad synes du så, at vi skal gøre? Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man får det til at være en del af for eksempel sådan noget som seksualundervisning. Fordi seksualundervisning er et sted, hvor du lærer om din krop, hvor du lærer om dig selv, og hvor du også lærer, at alle mennesker er forskellige fra hinanden, og det synes jeg simpelthen ikke, der er nok fokus på. Der findes ikke andre som en selv, og derfor så er det rigtig vigtigt, at man ikke sammenligner sig selv med andre på sociale medier. Fordi det er stadigvæk ikke virkeligheden. Talia har vist mig, at det her omkring retouchering har en del flere nuancer, end jeg lige gik og troede. Næste gang tager jeg ind på Christiansborg for at høre, om politikerne har tænkt sig at gøre noget. Som politiker vil du da gerne se ud for din bedste side af. Jeg ved ikke, om de har pillet ved det her. Hvad tror du? Det er dit ansigt. Jeg tror, du ser det ved om morgenen. Det er rigtigt. Jeg tror da, at de har pillet lidt ved det for at gøre det lidt pænere. Det kunne jeg godt forestille mig. Ja, det er det.